Yes, vi skal bevise, løsningsformen for en angradsligning, og vi har vores angradsligning stå her, som er ax i n plus bx plus c er lige med 0. Da vi ikke kan gøre så meget ved det, jamen der vælger vi at gange med 4a, så den hedder 4a gange parentes ax i n plus bx plus c, parentes slut, er lige med 4a gange 0. Hvis vi regner parentesen ud, jamen så får vi 4 a i anden x i n plus abx plus 4ac er lige med 0. Efter det, jamen der plusser vi med b i anden, det vil sige, vi får altså her til slut, der får vi plus b i anden er lige med b i anden. Og så vælger vi simpelthen at minus, med 4ax på begge sider af lighedstegn. Det vil altså sige, at ovenover her, der går 4ax ud, for hvis vi har skrevet det på den anden side, så havde de gået ud med hinanden. Og ud får vi altså 4a i anden x i anden plus 4abx plus b i anden er lige med b i anden minus 4ax. Og det, det stykke vi har her, jamen det kan vi skrive mindre og få det ned til en kvadratsætning, som hedder parentes 2ax plus b, parentes slut, i anden. Og det kan vi på grund af kvadratsætningen herovre, som hedder parentes a plus b, parentes i anden, er lige med a i anden plus b i anden plus 2ab. Og hvis vi tager vores 2, eller parentes 2ax plus b, parentes i anden, og regner den ud, jamen så får vi, parentes 2ax, parentes slut i anden, plus b i anden plus 2 gange 2axb. Og ud af det, jamen der får vi altså de her 4a i anden, x i anden, plus b i anden, plus 4abx, som vi også har stående heroppe. Og så er der noget, der ser bekendt ud her, vores b i anden minus 4ax i anden. Jamen det er altså vores diskriminant, som vi har stående herover. Og det gør altså, at vi kan skrive vores formel endnu simplere her. Og den kommer så ud til at hedde parentes 2ax plus b, parentes slut i anden er lige med d. Ja, og jeg, Frederik, tager sig over herfra. Men lad os fortsætte med ligningen og sige 2ax plus b opløftet i anden er lige med vores diskriminant, altså betegnet d. Vi fortsætter så og får ophævet dette total ved at sige 2ax plus b altså lige med kvadratroden af d, da kvadratroden ophæver potens. Eller vi kan sige, at 2ax plus b er lige med den minusende kvadratrod af d. Herfra kan vi så fortsætte og sige 2ax er lige med minus b plus kvadratroden af vores diskriminant. Eller vi kan sige 2ax er lige med minus b minus vores kvadratroden af vores diskriminant. Ja. Vi kan nu ved hjælp af isolering alligevel med 2a vide, hvordan vi løser x. Så nu har vi x er lige med minus b plus kvadratroden af vores diskriminant divideret med, som jeg sagde tidligere, 2a. Eller vi kan sige x divideret med minus b minus kvadratroden af d divideret med 2a. Så vi kan sige, som en generel formel for løsningen af en angradsligning, er vores formel for x lige med minus b plus minus kvadratroden af vores diskriminant divideret med 2a. Og sådan er dette bevist.